Elektrikeren Linnea bruger en drone til inspektion af et solcelleanlæg. Dronen er helt ny, og det er Linneas første flyvning med den. Pludselig styrter dronen mod jorden. Fuck. Linnea skal tænke hurtigt for at redde den. Heldigvis har Linnea taget et AMO-kursus i droneteknik, så det lykkes at lande dronen sikkert. Gå på amokurs.dk og find dit kursus om droner, vedvarende energi, bygningsautomatik eller andet, som du har brug for at blive klog på. Amokurs.dk, hvis du mangler en drone, der kigger beundrende på dig.